ITV News er taget til Varde, til Carstens MC. Carstens MC har åben hus i dag, og vi vil gå rundt og se på de forskellige motorcykler. Vi vil tale med folk og høre, hvad de synes om arrangementet. Og hvad er desværre ikke lige så godt, som det burde være, men det går nok alligevel. Så har vi fundet en sej biker her til Carstens MC's åben hus. Hvorfor er du her i dag? Det er fordi, det er simpelthen for køreturen og hyggen og samværet, og så er det nogle gode tilbud, som måske går efter. Hvor kommer du fra? Fra Kerteminde. Det er noget af en tur herover måske? Ja, det tager en halvanden times tid. Så det er også derfor, jeg sådan kører efter det der åbent hus også, så det er meget hyggeligt. Det betyder ikke noget med længderne på en MC? Nej, det gør det ikke. Det er bare med at komme afsted. Hvis det er godt vejr, så er vi på farten. Desto længere, desto bedre, måske? Ja, det er fint nok, ja. Hvor lang tid har du været biker? Jamen, jeg har kørt på motorcykel i 25 år. Det er der noget tid i hvert fald. Hvor mange cykler har du så haft i den tid? Jeg har haft 5-6 stykker. Hvilke mærke har du nu? Jeg har en Suzuki Hayabusa. Kan du fortælle lidt om den? Jeg har ikke så meget forstand på motorcyklen nemlig. Det kan jeg godt. Den har en 197 heste, og den er blandt de hurtigste, der findes på markedet. Den har en topfart på 300. Det er en, der vil noget så? Ja, det er det. Okay, der kan man bare se. Men vi siger mange tak, fordi du gad at snakke med os her i dag. Og så er det jo bare at komme rundt og kigge på de gode tilbud. Jeg ved i hvert fald, der er gode tilbud her. Ja, det er der. Det kan vi se dig. Så ja. Velbekomme. Her til åben hus hos Carstens MC har vi så fanget den travle direktør. Og nu vil vi lige høre, hvordan arrangementet er gået. Hvordan er det gået, Carsten? Jamen, jeg synes faktisk, værd i betragtning, så synes jeg faktisk, det er gået rigtig godt. Mange mennesker og folk er i godt humør, og vi hygger os. Og heldigvis har jeg travlt i dag, for hvis ikke vi har det i dag, så får vi det aldrig. Men vi synes, folk støtter godt op om det, og masser af mennesker. Og der er gang i både motorcykelafdelingen og cykelafdelingen, så det kan vi godt lide. Ja, det kan jeg godt forstå. Så skaber det med penge i kassen, ikke? Jo, altså, vi kan også godt lide, at de har travlt for disken, jo. Men de har også travlt i pølsevognen, og folk rundt og prøve tøj, og ude og prøve motorcykler og lignende og sådan noget. Så vi synes, det er en rigtig god dag. Vi håber, den fortsætter, til vi lukker en gang. Hvor lang tid holder I åben med det åbne hus her? Jamen, det kører jo egentlig officielt til klokken 4, men vi lukker ikke før de sidste kunder de er færdige her. Så det er samtidig, det bliver sent, inden vi kommer herfra. Der er jo samtidig også lidt fadøl, der skal drikkes jo. Så sådan er det jo.
Så vi kan godt blive siddende til kl. 11 i aften? Det kan I sagtens, ja. Hvis ikke vi løber tør for fadøl inden, men det tror jeg ikke, vi gør. Okay. Hvor mange år har du holdt det her åbent hus her? Jamen, vi har egentlig holdt åbent hus i sæsonstart der, siden vi begyndte vi på det i 1995. Men så har vi jo været flyttet lidt rundt undervejs, så det er sådan en fast tradition, at vi holder den her i foråret. Vi så øget det lidt med, at vi laver 2-3 arrangementer mere hen over sæsonen, og vi laver vores banedage på Padborg Park og sådan noget, hvor vi også har sætter hyggen i højsædet, der skal køres ræs, og folk skal lære at køre motorcykel, men vi får også noget godt at spise og hygge os i teltet og sådan nogle ting. Så det er gode. Det er ikke bare en hård arbejdsdag, det er også en god dag, hvor man får snakket med kunderne på lidt en anden måde, synes jeg. Ja, en bare lige salg på den måde, ikke? Altså, I får virkelig lidt socialt samvær også, ikke? Lige nøjagtigt, at vi får vendt mange andre ting, og vi får også spist lidt pølser og slappet af. Der er faktisk flere, der har sagt til mig i dag, du ser ikke så stresset ud, som du plejer at være sådan en dag, selvom der er så mange mennesker. Men vi er også flere til at hjælpe her i dag, flere til at ekspedere. Og når vi er på plads, inden det går løs, det giver en god dag. Vi hygger os sådan en dag, helt sikkert, men vi er træt i morgen. Ja, men jeg kan også godt se, at du siger, at jeg er ikke så stresset ud i dag. Du har set de andre gange, jeg har snakket med dig. Men nu fortæller du mig om, at I skal have nogle arrangementer, en 3-4 arrangementer. Og det skal vi da også ud og have noget fra, regner jeg med. Ja, det må vi. Det skal vi have lavet en aftale om, efterhånden, som vi får dem sat fast. Det er vi næsten nødt til at prøve, det synes jeg. Ja, fordi det, så vi ligesom får en helhed ud af det, ikke? Ja, så kan vi ligesom se, hvordan hele sæsonen går. Og nu snakker de jo vejrskift i næste uge til 22 grader, og det kan vi rigtig godt lide. Og når vi kommer hen og har sådan varme på, og vi holder sådan arrangementer, så sidder folk jo på græsplænen ude hele dagen og hygger sig. Og det er sjovt af os, helt sikkert. Okay. Jamen, Carsten, jeg vil ønske dig fortsat held og lykke med åben hus. Vi synes i hvert fald, det vi har set, det har været knaldgodt, så held og lykke fortsat. Tak skal du have, og I skal også have fortsat en god dag. Hvorfor er du her i dag? Jamen, jeg kan godt lide at komme ud og se lidt, når der er noget udstilling og noget. Og så går jeg selv en del op i motorcykler, så jeg synes, det er spændende at komme ud og se, hvad de andre de har, og de kører på også, og den slags. Hvad har du selv der af motorcykel? Det er en Yamaha R6 fra 99, så det vil være en gammel sag. Så. Nå, okay, nu har jeg ikke så meget forstand på motorcykler, men Det er en racer med kåber og alt det slags derpå. Hvordan synes du om arrangementet her i dag? Jamen, nu er jeg lige trådt ind ad døren, men der plejer at være en masse folk herude og en masse spændende at se på, så det tror jeg, det skal nok være godt. Okay, så er jeg heldig, at jeg lige nåede at fange dig her, så. Jamen, det var du sådan set. Ja, ej, men jeg tror, det er altid spændende at komme ud og møde nogle mennesker og se, hvad de har. Så. Plejer du at komme hver år? Det er faktisk første år, jeg er her, men ellers så kan jeg godt lide at komme rundt til åben hus arrangementer og den slags. Bor du i Esbjerg eller i Varde? Eller? Det er Grindsted. Men det gør jo ikke så meget, man skal ud og køre lidt for at se noget. Det er det, vi har motorcyklen for alligevel, ja. Det er det bedste af det hele, ikke? Det er jo det. Ja, ja. Det er det, ja. Jamen ved du hvad, jeg siger tak, fordi du gad at snakke med os. Det var så lidt.